Ja, mit navn er Lars Kensmark, og jeg har været praktiserende læge her i Faaborg siden 2001, hvor vi startede med at være to personer. Senere har vores lægepraksis udviklet sig, så vi nu er i hvert fald 10 ansatte, og det betyder, at vi har brug for meget mere IT herunder telefoni, end vi havde i starten. I sådan en virksomhed som vores har vi en masse teknologi. Vi har vores almindelige tråde netsystem, vi har wifi-systemer, vi har kæmpe krydsfelter, vi har en masse computer, og ikke mindst så har vi noget telefoni, som er helt afgørende for vores dagligdag. Og til at holde de her ting i orden og bygge det op, der bruger vi DeltaTech, og det har vi gjort siden 2007 med stor glæde. Helt afgørende for en lægepraksis, det er, at man har et telefonsystem, som virker perfekt hele tiden. Fordi hvis telefonsystemet bryder ned, så kan patienterne ikke få fat i os. Og der kan altid ske nedbrud i IT-systemer. Men til det formål har vi rigtig meget glæde af samarbejdet med DeltaTech, fordi opstår der problemer, så har vi en øjeblikkelig kontakt med Kim, og Kim han fikser det for os. Vi klarer ofte kontakten over internettet eller eventuelt telefonen, en mobiltelefon, og i løbet af et øjeblik, så har vi løst problemerne. Det betyder rigtig meget for vores patienters tryghed, at de altid kan komme i kontakt med os. IT-teknologien udvikler sig utrolig hurtigt, og som læge har jeg ikke mulighed for det daglige egentlig at følge med i, hvad der foregår omkring mig. Men når jeg har kontakt med Kim, så bruger jeg straks lejligheden til at lære lidt om de nye ting, der er kommet, om ny sikkerhed. Så DeltaTech hjælper mig med at blive også dygtigere til det område at forstå, hvor jeg skal putte mine penge hen, når jeg skal investere i ny sikkerhed eller ny teknologi. Det har jeg rigtig meget gavn af, og det betyder meget for husets økonomi. I dag kan det være svært at få den personlige service, fordi mange vil gerne supervisere dig over nettet eller over telefonen. Du får ikke ansigt på den tekniker, som der skal hjælpe dig med tingene. Men ved Kim hos DeltaTech, der har vi altid den personlige kontakt, også i klinikken, hvis der er brug for det. Så vi har altid et ansigt på Kim og ved, hvad han står for. Det betyder meget, ikke både for mig, som kan spare penge ved, at tingene virker, men også for vores personale, som altid ved, at Kim er i nærheden, hvis det driller. DeltaTech leverer stabil service, præcis når der er brug for det. Derfor kan jeg trygt anbefale DeltaTech.